faktisk en kælder. Det tror vi. Tror vi. Ja, vi tror. Jeg er med, og så er der også en Ja, anden, Clara, der er hun er med. lige på toilet. Okay, nu går Elle rundt. Clara, 2 sekunder. Elle, jeg kan høre. Altså, jeg står ved døren. Og her var den anden person. Ja, nu kigger vi lige. Det her, det er sådan her, hvor vi nogle gange mødes og laver fester. Okay, så vi siger, derhen, der er nogle andre bygninger, men der er SFO'en, der er vi ikke selv, for der er der mange børn. Okay, Elle kigger. Hvad var det? Åh nej. Kom, løb. Åbn der. Skal der komme. Kom, Elle. Det var alt for i dag.